Efter fødslen, der vil du bløde svarende til en kraftig menstruation. Blodet det kommer fra det sted i livmoderen, hvor moderkagen har siddet fast. I takt med, at livmoderen den trækker sig sammen, så aftager blødningen derfra. Blødningen den aftager de første par dage efter fødslen, men du kan have blodet udflået i op til 6-8 uger efter fødslen. Du bør kontakte din egen praktiserende læge eller barselsgangen, hvis dit udflåd det bliver ildelugtende, hvis du får tiltagende blødning, som ikke aftager efter hvile, hvis du får smerter svarende til din livmor, eller hvis du får feber. Det kan være et tegn på infektion. Så længe du har blodet udflåd, så er der en sårflade i din livmor. Og for at nedsætte risikoen for infektioner, så bør du undgå karbad, badning i svømmehal eller i havet, og bruge tamponer, indtil sårfladen er helet, og det blodige udflåd det er ophørt.